Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag så vil jeg vise jer, hvordan man laver vejrmelon. Sidste gang brugte jeg den her, hvis I ikke har set den endnu. Så kan I gå ind og se den bagefter. Du kommer til at lære, hvordan du laver vejrmelon. Jeg startede i hvert fald med at lave raber. Jeg synes det var lidt underligt. Men lad mig bare komme i gang. Og jeg står bag kameraet. Det her, det var altid en hoppe-en. Hop. Eller til at være eller til. Måske like, hvis det er, I kunne tænke jer, at jeg prøver at vise, hvordan man står på hænder. Jeg ved godt, jeg kan det ikke endnu, men Ja, men så lærer du det hurtigt. når du laver vejrmelon, så tager du dit ben, her, så tager det op, og så gør det sådan der, og så drejer du ligesom rundt. Jeg viser det trin efter trin. Du starter med at gøre sådan her. Men så i stedet for at falde ned i midten, skal man fortsætte den som en bue på sådan noget. der. Det kommer nok til at ligne lidt det her. Men måske ikke efter den her video. Det gør vi, at jeg lærte det fuldstændig. Det kommer jeg nok til at ligne det her. Men jeg brugte også meget lang tid på at lave det her. Ja. Det næste, I skal prøve, det er, at I skal prøve at svinge rundt. I gør sådan her, og så I kunne også starte med at gøre sådan her. Og bare alle de her gymnastikvideoer, hvor jeg lærer jer noget. Det kan være, at I ikke kan det endnu. På grund af, at det tager lidt øvelse. Men så kan I jo se den hver morgen, og måske prøve at gøre det, indtil I kan det. Så man kan også prøve med tilløb. Det virker lidt bedre. Så var det i hvert fald ikke noget, som det var, jeg kunne lide. Og jeg startede også bare med at gøre sådan her. Jeg tog ikke mit ben op. Jeg gjorde bare sådan her. Men det er bedst at tage sit ben op. Og Eller det må I jo bedømme. Automatisk, når det er, man laver tilløb. Gå lige lidt væk, Frederik. Ej, okay. Og, så I kan høre, så er det Frederik, der er bag kamera. Så I gør sådan der. Op med benet. Og så prøver I at dreje rundt. Men det skal selvfølgelig ikke se sådan klumpet dumpet ud. Det er, at når I laver rapper, tager I sådan her og lander med samlet ben. Men når I laver vejrmelon, så gør man sådan her. Og siger eller, nu lander jeg lige selvfølgelig. Men så gør man sådan her. Sådan der. Og sådan 3. I skal prøve at sådan komme henad. Prøv at få benene lige. På grund af lige nu ligner jeg har skudt det her, ikke? Og I hælder sådan lidt. Så I prøver at få den lige. Jeg ved ikke, hvordan man kommer til at lære det. At man skal få den lige. Det var det eneste, jeg manglede, da det var, at jeg prøvede det. At det skulle være lige. Og med strækte ben. Det er nok mest lang tid på det. Bare strækte ben. Men der gør man. Og trin 4. Vi skal prøve sådan. For jeg er meget op i luften. På grund af, at min ven gør sådan her. I starten. Nå, det er meget dårligt. Det er cirka det makse, jeg kan. Hvis der ikke skal have det der dumme rullefald, så må I nødt til at se videoen på grund af. Så skiller I nok af med. Så I gør sådan her. Får du armene ned, og så skal du prøve at få den til at ligne et hjul. I stedet for bare at gøre sådan her. Hjulet drejer rundt. Et hjul, der drejer rundt sådan her. Det tror jeg er et hjul. Det er mit hjul, ja. Derfor man kalder det vejrmølle. Mølle. Ja, det ligner lidt en mølle. Ja, nemlig. Eller det er en halvcirkel, man skal lave på noget. Vi skulle kunne tænke jer, hvordan man laver araber. Jeg kan lige komme det nu. Det er, hvor I laver et vejrmelon, og så lander I med samlet ben. Ja. Der er også nogen, der siger, at I gør sådan der, og har samlet ben
samlet ben. Men jeg tænker altid, det er sådan, mange gør. Man bare lige gør sådan her. Og så ender man med samlet ben. Ja. Jeg kan heller ikke helt finde ud af. Jeg lander altså sådan her, når jeg prøver at lave rapper. Ja. Men man skal jo have helt samlet ben. Det er sådan her, nu man lander. Så Ja. hvis I kunne tænke jer, hvordan man laver sensor, eller noget andet, måske hvordan man bruger en airtrack, Ja. så kan man bruge den til mange forskellige ting. Jeg kan også vise jer det. Og en trampolin, der kan man bruge masser af ting. Ja, det kan man faktisk. Hvis I nu har set den her video, jeg ved ikke, hvad den hedder stadig, men hvis I har set video med den her, så kan man også prøve den uden. Jeg er ved at øve mig, men jeg er stadig lidt. Nu laver jeg lige den, når man tager hænder op. Sådan der. Så ses vi bare i næste video. Hej!